Siellä jatkuu tanskalainen sarjadokumentti Kaikuja tuonpuoleisesta, jossa ohjaaja ja skeptikko Mikkelton Fars pyrkii selvittämään, mitä tiedämme tai aavistelemme kuoleman jälkeisestä elämästä. Tämänkertaisessa jaksossa kuulemme, minkälaisen näkemyksen kuoleman jälkeisestä elämästä saa amerikkalainen aivokirurgi herättävän koomasta. Har mennesket en udødelig sjæl? Kunne det tænkes, at vi er mere end blot en krop, som bliver fortæret af orme? Tænk, hvis vi lever igen og igen. Tænk, hvis døden og levende kunne tale sammen. Og vil de have noget som helst fornuftigt at sige til hinanden? Tænk, hvis døden ikke er livets afslutning. Det skal både du og jeg. Men hvad venter der os? Jeg vil udforske livet efter livet. Mennesker fra hele verden har oplevet, at deres bevidsthed har bevæget sig ind på den anden side af døden, efter at deres hjerte er stoppet. Disse oplevelser kaldes for nærdødsoplevelser. Men hvad er det, deres bevidsthed har været vidne til? Nogle oplever gensyn med afdøde kager eller den onkel, de skylder penge. Andre møder Jesus eller en skytsæl. Jeg planlægger selv at møde Penelope Cruz. Men der er også enkelte, der oplever det værst tænkelige, nemlig at komme en tur i helvede. Og trods mine planer er det sikkert der, jeg lander. Wow! Det var stort. Mennesket har altid haft forestillinger om et dødsrige. Ja, for det må have været Jesus. Kristendommen og andre religioner har altid talt om en himmel og et helvede. Men er dødsriger noget, der findes? De er ikke ude på toppen af skyen længere og tror sige, at der var ikke nogen himmel, fordi det er ikke derfor, de tror, at himlen er. De allerfleste nærdødsoplevelser kan sammenlignes med vores umiddelbare opfattelse af paradis. And I remember just seeing everything collapsing down, all these stars, galaxies, everything coming down and then higher dimensional. Men enkelte oplever det stik modsatte. Satan er jo... han er der, han er virkelig, og han er en ånd. Er det hele bare livlig fantasi, eller findes himmel og helvede? Eben Alexander er en af USA's førende neurologer og hjerneforskere. Med tusinder af hjerneoperationer bag sig var hans karriere på sit højdepunkt. I spent all of my adult life as an academic neurosurgeon. Eben Alexander er ansat på Harvard Medical School i Boston. Han har skrevet et hav af videnskabelige artikler om hjernen. Religion sagde han ikke alverden. And I thought I knew all about the nervous system, the brain, the mind. I 2008 bliver Eben pludselig angrebet af en ondartet og aggressiv meningitis. Og i løbet af få timer rører han i en dyb koma. Well, it was extremely sudden, completely unexpected. Woke up at 4:30 one morning. It was November 10th of 2008 with severe back pain, and I'd never had any kind of back pain like that. They very rapidly found out that I had meningitis, and it was a bacterial meningitis. And I remembered nothing of the next week. And then deep within the coma, I ended up having very, very strong memories, very vivid memories. Under den 8 dage lange koma har Eben Alexander en såkaldt udvidet bevidsthed, hvor han oplever noget, der kan tolkes som et liv på den anden side. Oplevelsen er i begyndelsen langt fra paradisisk, og minder mest af alt om et ualmindeligt skidt trip. When I was first becoming aware deep in coma, I was aware of this very monotonous, what I now call the earthworm's eye view, which was a murky kind of underground, kind of a bubbly, foamy mud. I remember very distinctly black roots that were near me. I
kind of liken it to dirty jello, because I had this sense going out around me of surroundings, but very murky, very difficult to bring anything in focus. At no point did I have a body image. I had no awareness of my body, arms, legs, anything like that. And I was there for a very long time because I didn't have any memory of my previous existence. It seemed like months or years. Pludselig skifter nærdødsoplevelsen helt karakter. There was this beautiful melody. It was a spinning melody of light that just came before me and started spinning. It got bigger and bigger, and the most beautiful sound to it, very distinct compared to that monotonous pounding machine-like sound that I had been hearing for such a long time. And this beautiful melody expanded, and as it did, it was an opening, and I was coming up into this absolutely gorgeous, colorful valley. My awareness was of being like I was on a butterfly wing, and it was a very beautiful butterfly. There were millions of other butterflies around us, and it was all looping very slowly, swirling in these formations, and beautiful plants blossoming, flowers blooming, buds on trees, all opening up as we were flying through. There was this beautiful girl beside me on the butterfly wing, and she never said a word to me, but she looked right into my awareness, because I had no body image, but she was looking right at me. And this beautiful smile, very comforting. And her words came to me. You are loved, you are cherished, there's nothing you can do wrong. You have nothing to fear. You are taken care of forever. And although they weren't words, they were pure concepts. And it was absolutely the most comforting and powerful and reassuring thing to go through. And this was all in this realm that was what I say, ultra real. It was so much more real than anything that we live here. Morten Overgaard fra Aarhus Universitet er en af Danmarks førende forskere i bevidsthed. Han kan umiddelbart se 3 mulige forklaringer på en nærdødsoplevelse. En er, at det er en ren hallucination. En anden mulighed er, at det folk beskriver, det er fuldstændig rigtigt. De oplever nøjagtigt, hvad de siger, de oplever, og det gør de, fordi at jamen, de ser faktisk himmel eller helvede eller engle eller UFO'er. Og så er der en tredje mulighed, og det er, at de oplever et eller andet. Og hvad det nu er, som er årsagen til deres oplevelse, det ved vi ikke. Det her er et felt, hvor at man er nødt til at forsøge at forholde sig så ydmygt som muligt. Vi har grundlæggende ikke den viden, der skal til at sige, hvilke af de her modeller, der er den rigtige forklaringsmodel. And in fact, people will ask, well, is it like high definition TV? And it was so much more than that, because the sounds, the sights were often very intermixed. I remember these arcs of light, silvery and gold light, swooping above, and there were these luminescent orbs swooping through in the sky, and these hymns coming down. Eben Alexanders oplevelse svarer til mange menneskers opfattelse af paradis. Hans nærdødsoplevelse er som hentet ud af en kulørt Hollywood-produktion. En blanding af New Age-filmen Avatar og blød erotik. Men er det bare ren fantasi? Déjà vu er en drøm, en psykologisk eller følelsesmæssig projektion? Eller har han kigget ind i dødsriget? Pim van Lommel er en af verdens førende eksperter i NDE'er, altså nærdødsoplevelser, og han har videt sit liv til at knække mysteriet. Som hjertelæge består hans arbejde i dag i at modtage patienter med hjertestop, og der indgår i hundredvis af overlevende patienter i hans undersøgelser. De allerfleste har haft en positiv nærdødsoplevelse, men det gælder ikke for alle. I think about 15% of people who have positive death have a frightening aspect. That is when you come in a dark area, this can be very frightening. But then you see a small point of light where you're attracted to it, which you call a tunnel. But the dark
space can be frightening. And people have often asked, well, was that kind of bubbling earthworm eye view, that coarse, monotonous, unresponsive realm, was that a hell or purgatory? My thinking, of course, when I came back from all this, was I don't think so. It seemed to be so monotonous. It was non-judgmental. It was just ugly and foreboding. But it's what I accepted as existence because I knew nothing else at the time. That was the only thing I knew. And so potentially one might argue that frightening NDEs are simply incomplete NDEs. And about 1 to 2% stay in this dark area of go down in what you can call a hellish experience. When these people come back, they are afraid of death. And they feel guilty because of the Bible that they have been there. But I've met people with near-death who tried to tell me about an experience which was awful, heavy for them. Pernille Sand er socialpædagog, lever med sin familie i Midtjylland og var som hovedparten af danskere ikke udpræget religiøs. Jeg har heller ikke levet efter at skulle på noget tidspunkt stå til regnskab for nogle af mine handlinger. Pludselig en dag i efteråret 2011 får Pernille lungebetændelse. Hun indtager noget smertestillende, som hun absolut ikke kan tåle. Det resulterede i, at jeg sådan en nat lå og kastede op, og det kom ikke rigtig andre steder end til mine lunger. Så jeg druknede, og det dør man af. Pernille indlægges i al hast på sygehuset i Viborg. På det tidspunkt er hendes lunger nærmest ætset op indvendigt. Men alt det her, det oplever jeg ikke så meget af. Jeg oplever en hel masse der, hvor jeg er. Og det oplever jeg som fuldt ud lige så virkeligt, som at vi sidder her lige nu. Og så begynder det egentlig med, at jeg vågner op på en briks, hvor der står 2 kvinder ved siden af mig, og jeg kan bare mærke, at de her kvinder, de er virkelig onde, selvom at de egentlig smiler og ser flinke ud, så de er rigtig modbydeligt onde. Og de fortæller mig så, at nu skal der ske nogle ting, og gør mig nok også klart, at jeg er simpelthen ikke levende. Jeg kunne virkelig mærke, hvad der skete, og også blevet udsat for ting, som man ville dø af, hvis man... Men det fik jeg så ikke engang lov til, så det var meget smertefuldt. Altså seksuelle overgreb, fysiske overgreb, blandt andet sådan noget som opkast og afføring og alle sådan nogle ting havde de og brugte altså det var sådan en ren ondskab, og så var det jo så, at de sagde, at altså nu dør du, nu er du død, og nu kommer du derhen, hvor du skal være. Der var ikke det store tunnelrejse, og der var ikke de store rutsjebaner eller nogen ting, altså. Jeg var der bare. For mere end 40 år siden havde Kirsten Mørk en nærdødsoplevelse. Guds kærlighed, den prøvede at suge mig til sig, og jeg kunne næsten ikke give slip. Kirsten Mørk boede med sin mand i New York og underviste på en bibelskole, da hun under en graviditet blev alvorligt syg. Hun blev øjeblikkeligt indlagt og døde senere på hospitalet. Alle genoplivningsforsøg blev stoppet. Kirsten var død i mere end 11 minutter. Hun mødte afdøde familiemedlemmer, oplevede at hendes sjæl forlod hendes krop, oplevede et overjordisk lys og mødte en skytsengel. Men hele hendes oplevelse fik et ekstra guddommeligt skær. Wow. Jeg kunne ikke andet end falde på knæ. Jeg var betaget over hans blik, hans kærlige øjne. Ja, for det må have været Jesus. Sammen med Jesus gennemgår Kirsten sit liv sekund for sekund. Det blev ikke bare gennemgået, det blev også anbragt på en slags tavle i lyst og i mørkt. For eksempel havde jeg smilet til folk fra min barndom. Det var på den lyse side.
Men så da jeg var et par år, der kom der også noget på den mørke side pludselig. Så lagde han sin hånd på mit hoved, jeg kan mærke den endnu. Og rejste han mig op, og så sagde han, jamen han havde jo båret alting, også mine fortrydelser på Dokumentti. Jeg skulle ligesom se, hvad han havde været med i hele vejen. Det var voldsomt. Det rørte mig i mit ansigt, og i forbindelse med, at de sådan kom så tæt, fik jeg så lov at føle, hvad de føltes. Og det var fortabthed. Det var der, jeg skulle være i evigheden. Og lige pludselig, så går det op for en, hvad evigheden er. Noget, som vi jo ikke er i stand til at forstå ellers. Og man kan sige, at Satan er jo... han er der, og han er virkelig, og han er en ånd. Jeg mødte ham også sådan i skikkelse, så han var klar over hans nærme, og det vi forestiller os, at mennesker kan finde på at gøre ondt, det kan ikke måle sig overhovedet med hvad Satan rummer, og med hvad den del af dødsriget rummer. Pernille oplevede helvede, komplet med både dæmoner og ild. Men hvorfor oplever nogle mennesker helvede, mens andre oplever paradis? We should realize that everything we experience here in this world is depending on our state of consciousness. We create our own subjective reality around us, here and there. So also in near-death experience, you create your own consciousness. By your consciousness, your own reality. So when you have a frightening experience, you experience this from an aspect of your own consciousness. Og sådan op til, at jeg blev så syg, der følte jeg mig meget... Så jeg følte, at jeg havde sådan en løve i bur indeni, som sådan var klar til at springe frem. Altså der var noget, der sådan rørte sig, og hvor jeg egentlig gik og tænkte, jamen var jeg på vej i en depression, eller var jeg altså... Jeg lige helt styr på, hvad jeg... Men jeg kunne i hvert fald mærke, at der var noget, der ikke var så rart, som var på vej, og jeg havde det. Sådan psykisk havde det bare ikke ret godt. When you're here in this world, our love, the world is beautiful. When you're depressed, the world is awful like hell, but it is still the same world. So it's depending on your own state of consciousness what you experience. And when you experience this, people with that frightening energy, they understand that they are not their experience, they have an experience. Set i Kim van Lommels perspektiv, så overfører vi vores bevidsthed fra det her liv ind i dødsriget. Det bliver altså pludselig ekstremt vigtigt, hvad vi bruger vores liv på. Hvad vi tænker om, hvad vi føler, hvad vi andre har gjort, og hvad vi ønske, vi havde gjort. Måske er det dødsrige, vi oplever, når vi dør, netop et spejl af vores egen bevidsthed. Hvis vi er bange og føler os skyldige, så ligner dødsriget helvede, og vores frygt, fortrydelse og fortvivlelse er benzinen, som holder flammerne i gang. Men hvis vi er afklaret og møder døden med fred i sindet, så erstattes flammerne af en blomstereng. I stedet for katastrofe er der kærlighed. Then there was this beautiful wind, like a warm summer breeze, a perfect warm breeze blowing through all of my awareness there. And even though the scene itself, with these arcs and flowers and these waterfalls and gorgeous pools of sparkling water, those elements stayed the same, the breeze came through, and it was my realization that all of this was divine, that every bit of this existence was filled with this divine, infinite, loving power of the creative source. It was at that point that we went totally out of the universe
And I remember just seeing everything collapsing down, all these stars, galaxies, everything coming down, and then higher dimensional, and all of time, and all just kind of collapsing into this very complex entity. And then I was in this immense void, this gigantic, infinite, dark void, but with this brilliant orb of light and with that divine, loving presence all throughout. And at that time, I was told that I would be shown many things, but that I would be going back. Så jeg sagde til Jesus, må jeg godt komme tilbage? Og så tøvede han lidt, så sagde han, det ville blive meget vanskeligt. Du må gerne gå ind til der, hvor du så de andre gå hen. Der fik jeg carte blanche til paradis. Selvfølgelig vil jeg helst blive, der er jo pragtfuldt. Outside of the universe, this was just consciousness, and it was just the purest consciousness. This was not one individual soul's consciousness. This was a consciousness that was all pervasive throughout all higher dimensional space and time. Umiddelbart virker det på mig som om, at Kirstens, Ebbens og Pernilles bevidstheder forsøger at flytte sig væk fra de døende hjerner, for at komme et andet sted hen. Eben Alexander hævder det nærmest, at han blev i ét med universet. Og den følelse kender jeg faktisk ikke glemt, når dagen og duften falder helt i hak, og mine underbukser ikke strammer. Men tænk, hvis vores individuelle sjæle opløses. Hvis alt, der har levet, alt, der lever, og alt, der nogensinde vil leve, smelter sammen i én stor bevidsthed. I et stort nu. Så der er en basis for lidt harmonisk fællessang, der heller ikke skylden af grund til at frygte døden. For så er det at eksistere jo en betydeligt mere gavnligt og bestandigt vilkår, end vi går og tror. Det, som jeg mener, man ikke kan, er enten at sige, vi ved på forhånd, at der ikke findes noget. Vi ved på forhånd, at der ikke findes sjæle, der findes ikke engle, der findes ikke himmel, og der findes ikke helvede. For ingen observation, nogen mennesker nogensinde har lavet, vil kunne tilfredsstille det udsagn. Med andre ord, der findes ingen måde at bruge videnskab til at argumentere for, at det forholder sig sådan. Hvor skulle man lede for at konstatere, at der ikke var nogen sjæle? Vi kan ikke lede i hjernen. Vi kan ikke lede på toppen af skyerne længere og sige, at der var ikke nogen himmel, fordi det er ikke der, folk tror, at himlen er. Folk vil i virkeligheden ikke sige, at himlen var et fysisk sted. Så hvor skulle man kigge med de metoder, der er til? And it's probably the one thing that we know of in science that is the furthest from being explained. And I think there are valid reasons why I can say that we will never fully understand the mechanism of consciousness. And that is part of the mystery, is that it lies so close to the core of our existence. And that's why it seems to be so deeply enshrouded in the mists. Vi ved jo godt, at folk både kan lyve og fantasere og drømme og hallucinere og være under påvirkning af det ene og det andet. Så vi kan heller ikke sige, at vi på forhånd ved, at alt, hvad folk kommer og fortæller os, det er rigtigt. Det virker lige så naivt som det andet. Så enten må vi opgive, eller også må vi forsøge. Men hvis vi forsøger, så er vi nødt til at forsøge ydmygt og med respekt for det her område, og vi er nødt til at forsøge på en sådan måde, at vi ikke på forhånd har besluttet os, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Hvis vi tager Eben Alexander på ordet, har han øjensynligt været i nærheden af evigheden. Et sted, vi måske alle før eller siden stifter bekendtskab med. Men hvad er det for en evighed, der eventuelt venter os på den anden side? In my view, as a neurosurgeon, the way I look at it now, it's all linked very strongly with getting away from ego, getting away from our linguistic brain and how it defines boundaries, defining, limiting, and always kind of a you, me, and the ego defending itself. And that so much of the lessons that come back from NDEs have to do with how we really are all one. Jeg bad jo Jesus, må jeg komme tilbage, og så bar han mig
nænsomt ned mod min krop. Nå, men så var det som om det lukkede sig bag dem. Som om himlen bare var helt igen. Men jeg havde fået et kig ind i paradis. På et tidspunkt så stoppede fortabtheden. På et tidspunkt så kom det sådan helt klart til mig. Altså nu kunne jeg bede. Jeg kunne bare lige bede til Gud. Jeg kunne bare lige tage Jesus i hånden, og så er jeg frelst. Og der kom stadigvæk lidelser, og der kom stadigvæk forfærdelige oplevelser, men det gjorde ikke ondt mere. Nærdødsoplevelsen ændrede Pernilles liv, og hun fik efterfølgende en stærk tro på Gud. Har man set helvede, så er man ikke turde andet at tro på Gud. Det er jeg fuldstændig overbevist om. Kære Gud, vi beder dig. Vil du tage dig af de mange bange mennesker? Du kender dem. Tag vare på de syge. Kirsten var efter sin nærdødsoplevelse ikke et øjeblik i tvivl om, at hun ville være præst. Og Herre, tak fordi du tager de døde i din varetægt. Vil du bevare dem der? Ved de begravelser, jeg har haft op mod 1000 begravelser, der er folk klar over, at det jeg siger, det mener jeg. Og at når jeg siger, at de skal opstå fra de døde, at så er det sandt. Vi lever i den vestlige verden i en dyb, kollektiv, neurotisk frygt for døden. Vi vil helst kun beskæftige os med døden i dens sensationelle afskygninger. Rovmord, terror, epidemier og katastrofer. Noget, som kan bekræfte os i vores ønsketænkning. Nemlig at døden kun er noget, der indtræffer i sjældne, ja, nærmest helt usandsynlige tilfælde. Urimelige tilfælde. Men ingen af de mennesker, jeg har talt med, som har haft en nærdødsoplevelse, er det mindste bange for død. Døden har simpelthen kureret deres frygt for døden. Og for dig og mig er det måske en trøst i forhold til at kurere vores egen dødsangst. Basically, it changed everything. You know, this coming back and realizing how our spiritual side is what made each and every one of us. You can imagine I have absolutely no fear whatsoever of dying. I know it's not an end. I know that is simply emerging, leaving this costume behind. Vi skal alle sammen dø. Men jeg synes, at du skal vente i min til du har set næste afsnit af Livet efter livet. Og hvis du ikke gider ind i salen, så kan programmerne ses trådløst i både himmel og helvede. ja osallistui uuden musiikin kilpailuun. Onko 2015 haku käynnistyy syyskuun 1. päivä. Jats-yhtye matkalla maineeseen. I do want to help. Will you let me do that? Depends in what way. We're talking not to have a Negro band here. Everybody for you. Murtuva maailma 24.6. alkaen ykkösellä. Jotkut jutut ovat takana.
ja jotkut taas edessä. Jos jäit ilman opiskelupaikkaa, katso opintopolku.fi. Löydät sieltä lähes 5000 paikkaa kymppiluokalle, ammattistarttiin ja muuhun valmistavaan koulutukseen ympäri Suomea. Löydä, vertaa ja hae. Opintopolku.fi. Tässä Yle Uutiset, hyvää iltaa. Uuden hallituksen juhla vaihtui arkiseen arvosteluun. Presidentti nimitti virallisesti Stubbin hallituksen. Eduskunnassa se joutui heti opposition hampaisiin. Eläkeikärajan nostamista tunnustellaan taas toden teolla. Palkansaajapuolelta ei tule enää täystyrmäystä. Itella ja työntekijäpuoli eivät ole löytäneet sopua kuljettajien palkkakiistassa. Putin haluaa, että parlamentti peruu luvan Venäjän voimankäytölle Ukrainassa. Italiassa kohennetaan koulutuloksia suomalaisten oppien avulla. Suomi on siis saanut virallisestikin uuden hallituksen. Presidentti Sauli Niinistö vahvisti vallansiirron pääministeri Alexander Stubbin kokoamalle ministeristölle. Niinistö vaati uudelta hallitukselta rohkeutta tehdä kipeitä päätöksiä. Alexander Stubbin hallituksen rivejä suoritettiin tiukassa komennossa aamulla perinteistä ryhmäkuvaa varten valtioneuvoston linnan portaikossa. Pääministeri Stubbin hallitus on Suomen tasavallan 73. Vallanvaihto tiesi myös 3 uuden kokoomusministerin nimittämistä valtioneuvoston jäseniksi. Pyydän teitä asettamaan 2 korvea Raamatulle ja toistamaan perästä. Lupaan ja vannon. Väistyvälle pääministerille Jyrki Kataiselle jäi enää tehtäväksi johdattaa ministerille, jotka jäähyväiskäynnille presidentin virka-asuntoon Mäntyniemeen. Arvoisa kansanedustaja Katainen, kiitän teitä ja johtamanne hallituksen ministereitä työstänne. Presidentti Niinistö oli kätkenyt puheeseensa viestin, ettei presidentin ulkopoliittisen vallan riisumisessa pidä enää edetä. Sen on Ukrainan kriisikin osoittanut. Tämän jälkeen sisämarssi Stubbin hallitus, jota Niinistö hoputti viemään läpi raskaatkin päätökset. Meillä suomalaisilla on kyllä tajua arvostaa sitäkin, että juuri tekohetkellä kipeästi tuntuva päätös tehdään, jos sen tiedetään myöhemmin tuottavan hyvää. Niin, näyttäkää meille. Pääministeri lupasi presidentille, että hallitus tekee minkä pystyy. Ei ole olemassa niin pientä tai suurta rakenteellista toimea, johon tämän hallituksen ei kannattaisi tarttua. Lasien kilistelyyn päättynyt visiitti Mäntyniemessä oli pian ohi. Hallitukselle arki koitti saman tien. Niin, ensi töikseen uusi hallitus esitti eduskunnassa valtioneuvoston tiedonannon hallituksen ohjelmasta. Oppositiopuolueessa se nostatti puheenvuorojen vyöry. Hallitusohjelman riepottelu jatkuu eduskunnassa jo 7 tuntia. Heti kun uusi hallitusmarssi areenalle avasi pääministeri Alexander Stubbin esittämän tiedonanto hallitusohjelmasta, olet siltarukkupolitiikalle. Muun kuin Helsingin seudun infrastruktuurin rakentamisen osalta hallitus päättää liikennehankkeiden aikaistamisesta ja laajuudesta vaalikauden menokehyksen puitteissa syksyn budjettiriihessä. Vastakkain asettuivat hallitusohjelman voittelemaan pääkaupunkiseutu ja sorateinen Suomi. Muuallakin Suomessa on elämää ja autoilu on usein ainoa mahdollinen liikkumistapa asukkaille ja erittäin tärkeälle yritystoiminnalle. Varsinais-Suomessa on jahkattu tuota valtatie 8 jo vuosikausien ajan.